til Studiegymnastik. I dag skal vi lave yoga. Det her det er lidt af en test for at se, hvordan det fungerer. Jeg er hjemme nu, og jeg er lige flyttet, og det er super svært at finde plads og lys og det hele. Så vi ser, hvordan det går. Og ja, I må meget gerne komme med feedback bagefter. Og hvis I synes om det, så sådan et like eller skriv en kommentar. Det vil være meget værdsat. Videoen er mest til folk på yogaholdet, som har prøvet det før. Hvis du ikke er en del af studiegymnastik og ikke går på yogaholdet, så er du også velkommen til at følge med. Men husk at være opmærksom på dine egne grænser og sæt endelig videoen på pause, hvis du skal have en pause. God fornøjelse derhjemme, og håber I synes om det. Vi starter sådan, at min forventning er, at I er sådan nogenlunde varme. I ikke sidder med kolde hænder og kolde fødder, og er klar til at være aktiv. Der kommer heller ikke til at være nogen afspænding bagefter, så det må man selv stå for. Så med det sagt, lad os starte. Så vi starter i en siddende stilling af eget valg, finder sin sædeknude. Sidder med ret ryg, hagen ned til brystet, skuldrene lidt tilbage, brystet frem, hænderne på knæene eller i skødet. Starter med at mærke din vejrtrækning. Gør klar. Det er sådan, det kommer rigtig meget til at køre i et spor, der hedder inhalation og exhalation. Altså inhalation, når vi trækker vejret ind, og exhalation, når vi puster ud. Og optimalt set så foregår det altid gennem næsen. Hvis man til tider bliver meget presset, så er det også okay, at det foregår gennem munden. Men prøv at begrænse det til næsen, og hold styr på vejrtrækningen, og læg arbejde i musklerne. Så skal det nok gå fint. Hvis det er lang tid siden, man har været i gang, så bliver det nok lidt hårdt i dag. Og så, som sagt, sæt endelig videoen på pause. Og jeg håber, at hele mit setup, som der er under og bag kameraet, holder. Jeg håber, I kan se det, der foregår. Ellers må vi lige se, om det kan forbedres til næste gang. Så hænderne ud til siden. Brystet lidt frem og ryggen ret. Blikket så vidt muligt, hvilende ned i gulvet. Hagen til brystet. På inhalation, håndfladen opad, løfter armene i vejret. Exhalation, håndfladen nedad, sænker armene. Inhalation, løfter armene i vejret. Exhalation, sænker. Stille og roligt dybe vejrtrækninger. Inhalation, løfter armene i vejret. Exhalation, sænker. Inhalation, løfter. Exhalation, sænker. Inhalation, løfter. Exhalation, sænker. Bliver. Det er sådan, når vi vender håndfladerne opad, så drejer vi skulderen udad. Vi udadroterer skulderen. Og det er en holdning af skulderen, vi gerne vil holde. Særligt når vi laver downward facing dog. En stilling, som I kommer til at støde meget på. Både her og andre yoga-discipliner. Når vi vender håndfladen nedad, så indad roterer vi skulderen. Og det er en meget uønsket stilling i skulderen i rigtig meget yoga. Så håndfladen opad, mærk hvordan det føles i skulderen. Og se så samtidig, om du kan kun ved at dreje i albuen og underarm og håndled, kan holde skulderen samme sted og vende håndfladen nedad. Så bevægelsen foregår ude ved hånden. For at vise igen. Udad rotation af skulderen. Indad rotation af skulderen. Udad rotation af skulderen. Og
rotation i underarmen. Det kan man lige lege med. På inhalation løfter armen i vejret. Og på exhalation twister til højre. Inhalation center. Exhalation venstre. Inhalation center. Exhalation højre. Inhalation center. Exhalation venstre. Inhalation center. Exhalation højre. Hold. Inhalation strækker ryggen opad. Exhalation twister lidt mere til højre. Trækker vejret ind. 1, 2, 3, 4, 5. På inhalation løfter armene i vejret. Exhalation twister til venstre og bliver 5 vejrtrækninger. Inhalation. 1, 2, 3, 4, 5. På inhalation løfter armene til center. På exhalation sænker højre arm ud til højre side. Vandrer ud med fingrene. Strækker venstre arm opad langs kroppen. Åbner brystet ud mod rummet. Mærker et stræk langs venstre side af kroppen. Trækker vejret. Inhalation løfter til center. Exhalation venstre arm, venstre side. Strækker højre arm. Mærker stræk langs højre side af kroppen. Måske kan du mærke en forskel i siderne. Inhalation løfter til center. Exhalation sænker armene. Kommer op og stå. Går til toppen af din måtte. Starter stående. Anklerne samlet, tæerne samlet. Står ikke og svejer rigtig meget, men kipper halebenet lidt ind under dig selv. Spænder op i bællemuskulaturen, trækker maven lidt ind til dig selv. Før skuldrene bliver tilbage, brystet frem, strækker hele vejen med fingrene. Og til sidst, hagen til brystet. Stående aktivt stille. Vi gør klar til et par korte flows. På inhalation løfter armene i vejret, kigger op på dine hænder. Og på exhalation bøjer forover. Bøjer eventuelt i knæene, hænderne gerne. Inhalation kigger fremad, skyder brystet fremad og kigger fremad. Exhalation placerer hele hånden nede, træder tilbage på højre fod, placerer knæet i måtten, strækker tæerne bagud og kommer lige så stille og roligt op og stå til en low lunge. Tjekker at dine hofter er sådan nogenlunde ved siden af hinanden, så den står hverken forskudt sådan her eller sådan her. Men at de er nogenlunde parallelt. Hvis det gør ondt i knæet, så læg gerne et stykke stof eller noget ind under dit knæ. Ellers kom godt langt ned. Gerne 90 grader på forreste ben. Fokuser her på at holde brystet fremme, skuldrene lidt tilbage. Og prøv at se, om du kan lave samme bevægelse i den nederste del af ryggen. Og kippe halebenet lidt frem. Så ligesom skyder hoften fremad. Og mærker et stræk på forsiden af både lår og op i hoften. Stabel dine hænder oven på hinanden, find balancen. Kig på et enkelt punkt.
Sænk nu venstre hånd ned til venstre side. Og løft højre arm over hovedet, eller placer hånden i nakken. Og åbn igen brystet ud mod rummet. Og bliv ved med at kippe halebenet lidt fremad. Og se om du kan bøje ud mod venstre og få et godt stræk af din hoftebøjer. Trækker vejret. 1, 2, 3, 4, 5. Så højre hånd tilbage. Begge hænder frem. Stemmer op i tæerne på højre fod. Gør fingrene klar. Tryk godt i med hænderne. Hav lidt afstand mellem dine fingre, og sørg for, at der ikke er mellemrum mellem din hånd og din måtte, så din hånd den ikke sådan krymper sammen. Din albuehule, altså ikke knoglen, men foran, lige sådan under din biceps, det kigger fremad. Vi løfter knæet op, lægger vægten over i hænderne, aktiv særligt i pegefinger og tommelfinger, og træder langsomt tilbage til en høj planke. Finder styrken. Sørg for, at du ikke stritter for meget endnu. Og sørg også for, at du ikke kommer ned og sveje og hænger. Men at du finder din balance, kipper halebenet ind til dig. Trækker lidt sammen med dine mavemuskler. Spænder aktivt op i lårene. Og prøv nu så at løfte højre ben. Strække tæerne bagud. Sænke højre ben. Og løfte venstre ben. Sænke venstre ben. Og løfte højre. Sænk højre. Og løft venstre. Ja. Før højre knæ frem til højre albue. Og venstre albue. Og tilbage. Venstre knæ, venstre albue. Og venstre knæ, højre albue. Og tilbage. Kom ned på knæene. Sæt dig tilbage på din hæle. Ryst dine hænder lidt. Får allerede varme. Kom igen frem. Placer dine hænder under dine skuldre, skulderbredde. Kom op i en høj planke. Og på inhalationen sænker knæ, bryst og hage, holder albuerne ind til kroppen, strækker tæerne bagud. Exhaler. Og på inhalation løfter overkroppen frem, støtter bare med hænderne. Og på exhalationen sænker panden i måtten. Den tager vi lige igen. Inhalationen løfter overkroppen fremad. Skyder brystet frem. Exhalation sænker overkroppen. Sidste gang. Inhalation løfter overkroppen, skyder brystet frem. Skuldrene lidt tilbage. Albuerne ind til kroppen. Exhalation sænker panden i måtten. Inhalation løfter overkroppen frem. Exhalation stemmer tæerne i. Løfter op i hoften. Gør hænderne klar. Løfter knæene op. Gå en lille smule frem med fødderne. Stritter med numsen alt hvad du kan. Gør klar til dagens første downward facing dog. Aktiv i hænder, fingre. Albuehulen peger lidt fremad. Træk skuldrene lidt ned og skulderbladene væk fra hinanden. Lad nakken være afslappet og lad der være plads mellem dine arme. Bøj eventuelt lidt i dine knæ, lidt endnu. Fokuser på at gøre ryggen lang. Aktiv i skuldre, ikke noget med at hænge. Aktiv i fingre. Skyder numsen opad, gør ryggen lang. Og til sidst strækker benene. Går lidt på stedet. Bestemmer selv, hvor store skridt man vil tage.
Står nu på venstre ben og løfter højre ben i vejret. Og fører højre knæ frem til højre albue og venstre albue og op. Igen. Højre knæ, højre albue, venstre albue og op. Sænker højre ben og løfter venstre ben. Stadigvæk aktiv i fingre, aktiv i skuldre. Står stærkt på højre ben. Venstre knæ frem til venstre albue og højre albue. Løfter op. En gang til. Venstre knæ, venstre albue. Venstre knæ, højre albue. Løfter op. Sænker foden, går lidt på stedet. Løfter højre ben i vejret. Fører højre ben frem mellem hænderne. Sænker venstre knæ. Løfter overkroppen lige så stille og roligt op. Finder balancen. Stabler hænderne over knæet. Og finder igen det samme stræk på forsiden af låret og i hoften. Prøver at holde hofterne sådan nogenlunde parallelle. Kipper halebenet lidt ind under, skyder hoften fremad. Holder ryggen ret. Placer nu højre hånd i højre side. Og løfter venstre arm op over hovedet. Eller venstre hånd i nakken. Strækker langs venstre side af kroppen. Og ned i hoftebøjen. Og holder den her. I 1. 2. 3. 4. 5. Placer hænderne aktivt i fingrene. Man kan måske lige ane det hvide yderst i fingrene, fordi de klemmer så meget mod dem. Særligt pegefinger, tommelfinger. Albuehulen kigger fremad, trækker skuldrene let ned, løfter op på venstre ben og træder tilbage i en høj planke. Så tager vi det lidt hurtigt den her gang. Inhalation, sænker knæ, bryst og hage. Exhalation, kommer ned at ligge, strækker tæerne bagud. Inhalation, løfter overkroppen, skyder brystet fremad. Exhalation, stemmer tæerne i. Løfter numsen i vejret. Går lidt frem, aktiv i fingre, hænder. Albuer fremad. Skuldrene trukket lidt ned, væk fra ørerne. Fokuserer på at gøre ryggen lang. Løfter højre ben i vejret. Fører højre knæ fremad. Og fører højre fod ud til venstre side. Fører vægten over på højre hånd. Venstre hage i. Løfter venstre arm i vejret. En alternativ sideplanke. 1, 2, 3, 4 og 5. Sænker venstre hånd. Fører højre ben til vejret. Og fører højre fod ud til venstre side. Så vidt muligt. Strækker langs højre side af kroppen. Placerer højre fod igen. Går lidt på stedet. Mærker, at vi stadigvæk har lidt i hænderne. Løfter venstre ben i vejret. Fører venstre fod frem og ud til siden. Sænker højre hæl. Løfter højre arm i vejret. Og holder den i 1, 2, 3, 4, 5. Sænker højre hånd. Træder tilbage. Går lidt downward facing dog. Og lige for at få den med. Løfter venstre ben i vejret. Og fører venstre fod ud til højre side. Fører venstre fod frem. Højre fod frem. Står med knæene bøjet.
På inhalation, fører brystet fremad, kigger frem. Og på exhalation, bøjer lige så stille og roligt forover. Trækker vejret dybt her et par gange. Inhalation. Løfter ryggen op til 90 grader. Strækker benene, hvis det er muligt. Fører brystet fremad. Løfter aktivt med ryggen. Slipper med hænderne. Fokuser på, at ens bøjning sker nede i hoften. Og hoften ligesom begrænser det, og det er ikke ryggen, der står og hænger. Men at bevægelsen sker nede fra hoften. Vi løfter op og holder ryggen ret. Og placerer hænderne på skuldrene. Og hvis det er muligt, strækker armene fremad. Det bliver så lige tilbage her. Fokuser på at løfte hænderne opad og sænke ryggen. Løfte hænderne opad og sænke ryggen. Samtidig spænde godt op i lårene. Suge maven lidt ind. Og på næste exhalation bøjer forover. Bøjer lidt i knæene. Ryster det hele en gang. Stræk nu højre ben og hold venstre ben bøjet. Og løft højre arm op i vejret. Og på exhalation sænker. Skifter til venstre side. Strækker venstre ben. Inhalation løfter venstre arm i vejret. Stabler skuldrene over hinanden. Og exhalation sænker. Inhalation højre. Exhalation. Inhalation venstre. Exhalation. Kører vi skiftevis højre og venstre. Højre og venstre. Og en sidste gang. Højre og venstre. Og på exhalation, bøj dine knæ. Kom ned og rør med dine fingerspidser. Inhalation. Kigger fremad. Exhalation. Igen lidt forover. Inhalation. Spænd op i lårene. Og løfter langsomt op. Kom op og stå. Tilbage til i stående stilling. Tæerne samlet. Anklerne samlet. Kipper halebenet lidt ind. Klemmer lidt sammen i ballerne. Suger maven lidt tættere. Skuldrene tilbage. Brystet lidt frem. Strækker i armene og hagen ned til brystet. 1. 2. 3. 4. Og 5. Inhalation. Løfter armene i vejret, kigger op på dine hænder. Og exhalation. Bøjer lige så stille og roligt forover. Inhalation. Kigger fremad. Exhalation. Bøj dine knæ. Kom ned på hænderne. Træd tilbage på højre ben. Træk vejret almindeligt nu. Sænk højre knæ. Stræk foden bag til. Og løfter op igen. Til vores udgangspunkt fra før. Mærker igen et stræk på forsiden. Men denne gang hold stillingen. Og stræk venstre ben. Bøj venstre fod op mod skinnebenet. Sug knæskallen tættere og spænd op i låret på forsiden. Bøj tæerne op mod dig selv. Kom lige så stille og roligt fremover. Og bliv ved med at holde en aktivering af venstre ben. Grib eventuelt lidt her. Og ned strækket af haserne, særligt hvis du har løbet meget den seneste tid. Den er rigtig god. En. 2. Dybe vejrtrækninger.
3. Bliv ved med at bøje for hoften, kigge fremad. 4. Sug knæskallen til dig. 5. Placer venstre fod ned igen. Kom tilbage, find balancen. Og så nu, hvis du med støtte med dine hænder kan løfte op i højre fod, og tage eventuelt lidt ekstra støtte under dit højre knæ. Men løft op i højre fod, bøj i knæet, og se om du kan gribe med venstre hånd, hvis det er muligt. Kom højere op, ellers kan man sagtens holde den her. Så kom op, hold balancen, find et enkelt punkt at kigge på. Kom op og grib om din fod med begge dine hænder. Træk din skulder lidt tilbage. Igen se om du kan holde ryggen ret. Skyd din hofte lidt fremad, samtidig med at du trækker op i foden. Giv et rigtig godt stræk til forsiden af låret. Det kan godt opleves lidt intenst, så start med bare lige at lande strækket. Når du kan mærke, nu kan jeg slappe af i hele musklen, så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5. Nu laver vi et træk, hvor vi presser med højre fod ud i hænderne, holder stadigvæk balancen, aktiverer hele forsiden af låret, og giver sig slip igen i låret og trækker det lidt mere opad og skubber lidt mere fremad i hoften. Det er noget, der hedder den reciprokke antagonisthæmmer, og det gør, at man kan komme lidt længere ud i et stræk. Man kan få lidt dybere fat i sådan de små muskelfibre. Det er ikke noget, man skal gøre i alle stræk hele tiden, men man kan godt gøre det en gang hver anden dag per muskelgruppe. 1, 2, 3, 4, 5. Sænk højre ben. Og på inhalation, løft armene i vejret, skyd brystet opad, kig op i loftet, og hold den her et øjeblik. Bøj lige så forsigtigt tilbage. Lad dit fokus være på at løfte brystet opad. Og på exhalation sænker armene, placerer hænderne, træder op til den høje planke, finder din balance, finder din styrke. På inhalation sænker knæ, exhalation sænker bryst og hage, lægger tæerne ned. Inhalation løfter overkroppen fremad, skyder brystet frem. Exhalation stemmer tæerne i, løfter numsen opad, sætter af med hænderne, løfter knæene, løfter numsen i vejret, går lidt på stedet, løfter højre ben i vejret, og fører højre ben fremad mellem hænderne, placerer det langsomt og kontrolleret, sænker venstre knæ, strækker tæerne bagud, kommer op til vores dybe lunge, og får først styr på, at vores hofter er parallelle. Stabler hænderne, holder balancen. Strækker nu højre ben. Suger knæskallen til dig, spænder op i låret. Bøjer foden op mod dig selv sammen med tæerne. Holder den aktivering af benet. Prøver at bøje fra hoften, og ikke bare ryggen, der kommer forover, men at vi simpelthen trækker det hele med fremad over. Placerer måske hænderne eller på foden. Bliv ved med at være aktiv i låret, så vidt muligt.
Kigger på et enkelt punkt. Træk vejret ind i strækket. 1, 2, 3, 4, 5. Placer højre fod ned. Løfter venstre fod. Griber med højre hånd. Holder balancen. Trækker venstre hæl op mod ballen. Kigger på et enkelt punkt. Helt fint, hvis man støtter med en hånd på gulvet. Fokuser på at trække opad, samtidig med at du skubber fremad i hoften. Når vi både trækker og skubber, så trækker vi, eller strækker lige lidt sådan fordelt over hele musklen, og ikke bare i den ene ende. Igen, giv lidt tid for musklen til at slappe af. Træk vejret ind. 1, 2, 3, 4, 5. Pres nu ud i dine håndflader. Aktiver hele forsiden af dit venstre lår. Pres, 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 pres. Og giv så slip. Og træk lidt mere opad. Skub hoften lidt mere fremad. Det er intens, det ved jeg godt. Træk vejret ind i strækket. 1, 2, 3, 4, 5. Send venstre ben tilbage. Placer hænderne. Aktiv i fingre, aktiv i hænder, aktiv i arme. Træder tilbage til en høj planke. Inhalation sænker knæ. Exhalation sænker bryst og hage. Inhalation løfter overkroppen op, skyder brystet frem. Skuldrene lidt tilbage, albuen ind til kroppen. Exhalation stemmer tæerne i, løfter numsen. Helt i vejret. Lander i downward facing dog. Fokuser på at gøre ryggen lang. Inhalation løfter venstre ben i vejret. Og exhalation fører venstre fod frem. Inhalation højre fod frem. Kigger fremad, skyder brystet fremad. Exhalation sænker numsen nedad. Kommer ned og sidde. Holder den her, placerer sine hænder på dine skuldre. Bliv ved med at sætte dig lidt mere ned og løfte over kroppen og strække ryggen. Hvis det er muligt, så kan du her også strække dine arme og holde dine hænder samlet foran dig. Men helt fint, hvis du holder den her. Du skulle gerne kunne mærke aktivering af din lår og aktivering af din ryg. Hold den her i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Strækker benene. Placer hænderne, hvis det er muligt. Går lidt på stedet. Holder knæene mikrobøjet. Samler albuerne foran dig. Og lad det hele hænge. Bare et øjeblik. Bøjer knæene, placerer hænderne. Inhalation, kigger fremad. Aktiverer ryggen. Exhalation, træder tilbage til den høje planke. Sænker knæene. Samler fødderne. Sætter numsen tilbage over din hæle.
Placer panden i munden foran dig. Gør klar til en kort hvilestilling. Vælg selv, om du vil have armene foran dig. Lidt mere aktiv. Måske en lille åbning i skuldrene. Eller dine arme tilbage. For en fuldstændig afslapning. Mens du ligger i barnets stilling, så mærk din mave, der løfter sig ned mod dit lår. Mærk dybden af din vejrtrækning. Bliv ved med at sende dybe vejrtrækninger med maven. Placer dine hænder foran hovedet. Kig op mellem dine hænder. Og løft langsomt numsen opad. Kom op på alle fire. Find en neutral stilling i ryggen. Mærk, hvor det cirka kan være. Start her. Og på inhalation, skyd brystet lidt fremad. Kig lidt opad. Svej godt i ryggen. På exhalation, skyd ryggen opad. Kig ind mod din navle. Inhalation. Kigger opad. Exhalation. Ned. Fortsæt lidt endnu. Inhalation. Svejer ryggen, kigger opad. Exhalation. Skyder ryg. Kigger indad, fokuserer på ryggen mellem skulderbladene. Virkelig giv det alt det løft, du overhovedet kan. Inhalation. Svejer i ryggen. Exhalation. Kommer tilbage til neutral. Mærker, at der stadigvæk er lidt kræfter i hænderne. Der er lidt kræfter i benene. Spænder op i fingrene. Lad albuehulen kigge lidt fremad. Flytter skulderbladene lidt nedad og væk fra hinanden. Stemmer tæerne i. Løfter først knæene op. Mærker aktivering af maven. Løfter numsen endnu mere opad. Er aktiv i skuldrene. Hold måske knæene lidt bøjet. Fokuser på at gøre ryggen lang. Lænder i downward facing dog. Løfter højre ben i vejret. Og fører højre ben frem mellem hænderne. Træder lidt længere tilbage på venstre fod. Og løfter overkroppen op til en høj lunge, eller indianeren plejer hvis der kalder den. Tjekker igen hoften, at det er sådan nogenlunde parallelt, men at det ikke hænger til den ene eller den anden side. Finder balancen, finder styrken, holder overkroppen oppe. Løfter armene i vejret. Kigger op mellem dine hænder. 1, 2, 3, 4, 5. Sænker venstre hæl. Sænker hoften, bøjer i forreste ben ned til 90 grader. Griber med tæerne, det ved jeg ikke om I kan se. Lad være med at stritte med numsen tilbage, men kipper halebenet ind under dig selv. Spænder godt op i ballerne. Holder hverken ryggen for skudt forover eller bagover, men finder en neutral. Løfter armene op ud til siden, slapper af skuldrene. Sænker skuldrene og løfter fingrene. Og med blød nakke, kigger frem på højre hånd.
Placer højre albue på højre knæ. Klemmer godt sammen i venstre balle. Holder hoften fremme til din front. Og fører venstre arm hen over hovedet. Og strækker langs venstre side af kroppen. Tjek at du ikke kollapser, men at du kan holde dig selv oppe. Placer nu venstre hånd i måtten, højre hånd i måtten. Vipper lidt på højre ben. Mærker, at der stadigvæk er kræfter. Sætter kraftigt af på venstre ben. Løfter dig fremad, balancerer på højre ben. Løfter venstre ben opad. Bøjer overkroppen fremad. Støtter med hænderne. Holder balancen. Spænder godt op i højre ben. Bliv ved med at løfte venstre ben opad. Stadigvæk stående på højre ben. Løfter dig selv opad. Holder balancen. Griber om venstre ankel eller venstre skinneben. Og placerer din fod på indersiden af højre lår. Eller på indersiden af højre læg. Fokuser på at føre venstre knæ bagud og hoften fremad. Brystet lidt frem. Holder balancen her. Kigger på et enkelt punkt. Og løfter lige så stille og roligt armene i vejret. Og samler hænderne over hovedet. Og tæller her. 1, 2, 3, 4, 5. Sænker langsomt hænderne. Sænker venstre ben ned. Ryster benene kort. Træder tilbage på højre ben. Kommer ned til 90 grader på forreste ben. Sænker hele overkroppen, hele hoften ned. Tjekker, at det er parallelt. På inhalation løfter armene i vejret. Løfter brystet opad. Aktiv i højre ben, der er strakt. Skuldrene nede. Ikke kramper op om ørerne. Men vi udadroterer skuldrene og strækker armene opad. Sænker højre hæl. Fører armen ud til siden. Igen. Kipper halebenet. Fører hoften ind under os selv. Måske kommer man lige lidt længere frem på forreste ben. Tjekker at overkroppen den ikke hælder hverken frem og tilbage. Sænker skuldrene. Løfter fingrene. Med blød nakke. Kigger frem på venstre hånd. Mærk kroppen, der arbejder. Giv den lov til det. Placer nu venstre albue på venstre knæ. Klem godt sammen i højre balle. Før hoften frem mod måtten. Og lad være med at stå og stridt som en banan tilbage. Løft højre arm først over. Lige op mod loftet. Så hen over hovedet, over øret. Og tjek at du ikke kollapser. Men at du holder din overkrop løftet selv. Grib med tæerne. Fornem et stræk på højre side af kroppen. Sænk nu højre arm. Sænk venstre arm. Vip lidt på højre ben. Mærk der stadigvæk er lidt kræfter tilbage.
Sæt af for højre ben. Før vægten frem på venstre ben. Bøj dig lige så forsigtigt forover. Enten grib fat i din blok, eller hvad du ellers lige har i nærheden. Og løft højre ben i vejret. Stå aktivt på venstre ben. Bliv ved med at løfte højre ben opad. Hold den lidt endnu. Balancerende, stående på venstre ben. Bøj eventuelt lidt i knæet. Løft overkroppen op. Kom op og stå. Holder balancen. Griber om din ankel eller om dit skinneben. Placer på indersiden af venstre ben. Helst ikke oven på knæet. Enten over eller under. Find balancen. Klem godt sammen i ballerne. Fokuser på at åbne i højre hofte. Og føre højre knæ tilbage. Igen. Få styr på overkroppen. Brystet lidt frem. Hagen lidt ned mod brystet. Og begynd så langsomt at løfte dine arme. Kig på et enkelt punkt. Helt op i vejret. Stræk dine arme. Hold dine skuldre sænket, ikke op om ørerne. Samle dine hænder. Og kig op. Eller hold dem åbne. Og kig i loftet. 1, 2, 3, 4, 5. Sænker langsomt hænderne. Sænker højre ben. Ryster en gang. Tag eventuelt en tår vand. Og når vi er klar, kommer op til toppen af måtten. Står med tæerne samlet, anklerne samlet. Suger knæskallen opad, spænder sammen. Bællerne. Kipper halebenet lidt ind under dig selv. Brystet frem, skuldrene lidt tilbage. Strækker armene. Hagen til brystet. Og trækker vejret ind 5 gange. 1, 2. Suger maven ind. 3, 4 og 5. På inhalation, bøj lidt i knæene, løft armene i vejret, kig op på dine hænder. Og på exhalation, bøj fra hoften, lige så forsigtigt fremad, 90 grader. Samle dine hænder på skuldrene, løft dine arme fremad. Exhalation, løft op. Inhalation, løft op. Exhalation, spænd op i lårene. Kom helt ned på 90 grader. Vær aktiv i ryggen. Bliv ved med at trække vejret. 1, 2, 3, 4, 5. Exhalation, mikrobøj i knæene. Flet albuerne og lad det hele hænge endnu en gang. Ryst eventuelt lidt fra side til side. Og en sidste gang for i dag. Sænk numsen nedad. Løft dine arme opad. Og tag plads i stolen. Hold knæene samlet. Sæt dig helt ned og løft overkroppen op. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9 og 10. Exhalation, placerer hænderne, bøjer knæene, træder tilbage til en høj planke. Finder styrken, finder balancen, mærker der stadigvæk er lidt. Inhalation, sænker knæene. Exhalation, strækker tæerne bagud, sænker bryst og hage. Inhalation, løfter overkroppen opad, skyder brystet frem, skuldrene tilbage. Exhalation, stemmer i med tæerne, løfter nosen opad og går lidt i downward facing dog. Står her, sænker først knæene, kommer ned på alle 4. Løfter først højre arm frem og løfter venstre ben tilbage. Holder engagement i din mave, engagement af din ryg. Bøjer så i venstre knæ, fører venstre fod opad og rækker nu bagud med højre hånd, griber om venstre fod, finder balancen, presser så forsigtigt ind i håndfladen med foden, og løfter foden opad, kigger stadigvæk så vidt muligt ned i dit måtte, bliver ved med at løfte opad, sænker langsomt foden, sætter knæet i, sætter hånden i, modsat side, højre ben tilbage, venstre arm frem, find balancen, bøjer højre knæ, griber om højre fod med venstre hånd, og presser ind i håndfladen. Bliv ved med at holde balancen, løfter foden opad, sænker langsomt igen. Slipper hænderne, kommer op og stå på skinnebenene og knæene. Tjekker, at fødderne de peger lige bagud for knæene. Og til den næste stilling skal vi sørge for, at vi spænder rigtig godt op i ballerne, så vi klemmer sammen og kipper halebenet og skyder hoften fremad. Fører skuldrene lidt tilbage. Måske først med den ene arm. Se om vi kan gribe tilbage ved foden. Går det fint, løfter vi brystet opad, kigger op i loftet og finder så med den anden hånd. Når vi lander her, tjekker vi lige igen. Klemmer godt sammen i banden, skyder hoften fremad, løfter brystet opad, kigger op i loftet. Se om vi kan komme lidt længere ned. Mærker efter. Hvis du mærker et stærkt ubehag, eller ikke kan holde den. Løft først den ene hånd af. Klem godt sammen. Og løfter fremad. Træk vejret et øjeblik. Spænd godt op i ballerne. Klem dem sammen. Før hoften fremad. Løft brystet opad. Grib den ene hånd. Så med den anden hånd. Gentag hoften fremad. Brystet opad. Hold den her i 1, 2, 3, 4, 5. Slipper med den ene, med den anden. Kommer op og stå igen. Mærker vi okay. Prøver lige et par gange. Kippe med halebenet, klem godt sammen i ballemuskulaturen. Kommer ned og sæde, samler hælene. Bøjer os forover, placerer panden i måtte.
Strækker armene fremad eller ned langs siden, hvis man hellere vil det. Trækker vejret et par gange. Kigger op mellem dine hænder. Kommer op på alle fire. Kommer op i den sidste høje planke for i dag. Før vægten fremad. Er aktiv i dine fingre. Mærker, at det er okay. Bøjer albuerne, sænker hele overkroppen ned. Lad den svæve lige over måtten. Kipper halebenet ind, kigger fremad i gulvet foran dig. Holder den lidt endnu. Og så stærkt som du er. Løfter op. Og langsomt med albuerne til siden. Sænker hele kroppen ned, kigger frem foran dig. Sænker knæene og hoften. Sænker hanevolden. Strækker armene bagud. Puster ud. Bøjer sig først i højre knæ. Griber om anklen med højre hånd. Bøjer venstre knæ og griber med venstre hånd. Til den her stilling, så skal vi gerne ligge på maven gennem hele stillingen. Og vi skal gerne se, om vi kan trække skuldrene tilbage og skyde brystet frem. Så vi skal hverken ligge nede på vores kønsben eller brystben, men hele tiden hvile på en mave, som kan stå lidt imod. Så her. Løfter brystet opad. Sparker ind i hænderne.